Hej. Jeg vil bare gerne sige, hvis I er derude, der sidder et eller andet sted, har det dårligt, så tænk på, hvad der gør jer glade. Det hjælper nogle gange. For eksempel, hvis I hører til nogen, og de ikke vil være kæreste, men stå til dem, så bare tag det og vent til, hvis de spørger, om I skal være kæreste. Ha' en god jul.